Hej, vi ses sgu ikke. Filmer den. Og velkommen. I kolder for Yodi Ghost. Yuri. Yodi. Jeg skal være Ghost. Jeg skal også være Ghost. Jeg skal have 5'er. What the fuck, hvorfor tog jeg 5'er? Tog jeg 5'er, gjorde? Jeg tog 5'eren, det er sgu ikke. Nå, det er sgu ikke. Nej, men det er ikke den, jeg vil have. Det er ikke. Nej, det er lige nu. Ikke lige nu. Ja. Så hjælper du mig, at slå der. Du fik ham. Så kan jeg få bedre på dem. Ja. Lens. I kan godt se vores hold fører. Han skal da ondt. Nå, det troede jeg sgu nok. For fuck's sake. Skal han have en honey badger næste gang, jeg bruge spawner? Løb igennem det hele. Jeg går hen til Pibels. Jeg vil godt lide den her. Fuck, han står og skyder ind i den der. Brug alle dine skud på fucking skyde ind i den. Den er her! Stop og kom til Pibels. Shank. Ja, tak. Jeg vil have våbnet, jeg vil have det. Jeg fik det. Jeg fik det også. Det var det her våben, han havde. Nå, okay. Det er faktisk ikke. Der gik en. Hvad så er det? Jeg gik lige igennem. Dæk mig. Fuck, jeg gik lige igennem. Det havde jeg ikke troet, jeg kunne. Dæk mig, der er en. Jeg fulgte ham igen. Jeg tror, jeg gik herind. De har kun et point. Man. Man har vilje. Der blev jeg lige dræbt på bagfra. Bare bagfra. Der var en honey badger og min lille pistol. Jeg fik 30 killstreak. Ej, helvede. Jeg kan godt nok smide den. Payback. Hvor fanden er du skal ikke skide sådan. Jeg ligger på en anden plads, jeg godt. Ja. Så bliver jeg 50. Jeg kræfter også ikke, hvad for en plads jeg ligger på. Jeg vil bare gerne vinde med mit hold. Ikke vinde. Altså, ja. Ikke vinde alene. Eller du går, du mener. Ja. I'm gonna shoot you. Så er det sådan, skyder til mig, eller? De har 3 kills. 4. What's that? Du har selv. Jeg dræbte selv. What? Vi har... Har vi 18 point? Ja. Vidste du ikke det? Jo. Hvad fuck laver han? Jo. Thailand. Han står på sådan... Det kan godt være i næste video, der kommer vi nok til at tjekke over men der kommer vi nok til at blive taget. For fuck. Jamen var du ikke død lige nu? Er det ikke noget, skal vi ikke spille guitar bagefter? Jo. Det kommer lidt, vi kommer ikke til at spille så lang tid. Vi filmer nok den her 9 minutter. Fuck. For fuck's sake. Okay, den match her var 10 minutter. Ja. Så filmer vi den. Så guitar kommer heller ikke til at blive så lang tid. GTA kommer til at blive 8 minutter, tror jeg. Kun. Desværre. Jeg ved det godt. Pisse dig over. Nå, ja. Der står så også en bagved, så kunne jeg så se. Så skal jeg lige lave payback. Payback. That is a good weapon. Godt, good, nice shot. By Henry. Dø, Lars! Undskyld, jeg der hedder Lars, I skal ikke dø, men ja. Undskyld, hvis I kommer så bande lidt. Som vi nok heller kommer til at gøre. Ja, det har så godt nok sagt noget før. Sådan noget før. Det ved jeg. Så jeg nok ikke kommer til at gøre, siger jeg. Ja.
Det er parent. Det bare stod I'm parents. your parent. Jeg er forældrene. Jeg er en af forældrene. Ja. Der er et ghost kill hernede, og jeg dræber sig i vores ghost. Det kan være, han dræbte sig selv. Nej. Og skyde sammen. Jeg synes virkelig, nogle af dem, de er bare dumme. Fuck, jeg er egentlig højt over, William. Er det det? Ja. Du kan godt se det der. Nej, der var sådan et hul ud. Mm. Der skal du igennem. Du skal gå derover, så er der en trappe længere oppe. Du. Det er ikke lige der, jeg er, men... Hej, William. Hej. Der skulle være en herude. Det er der skal nu. Fuck, så er der lige op. Fuck, så ser det ud. Fik du? Yes. Du har 2 kills, jeg har 5 kills. Ja, det. Okay, jeg går lige min hånd. 3 kills, hvor er han henne? Jeg vil jeg gerne se, hvor han var henne, så jeg kunne nakke ham. Deroppe, hvor jeg... Shank bagfra. Du er bag mig med 4 kills. Ja. Uanset hvad, når du får 5 kills, så er du stadig under mig. Ja, det var det. Fordi du har en def med mig. Jamen, jeg synes heller ikke, det er en konkurrence. Nej, fortæl op. Men jeg tror godt, det er historien der. Vi er 5 på vores hold. De er vist 3 eller et eller andet. Nej, det var larm. Væk det. Gonna shake him. Det gør slet ikke noget. Jeg kigger på. Jeg havde da ikke opdaget ham. Meget seriøst. Nej. Pibels. Det er bare pibels. Det lyder så mærkeligt. Han er pibeløs. Så, nu ser den ting. Men jeg tror aldrig, de kommer herhen. Men de kan godt komme her. Ej, jeg skal lige få kill. Jeg skal lige lave throwing knife på. Ja, jeg har 30.000. Nice. Her, knife. Knifed. Ej, det er da bare for knife. Hvad fuck er det? Hello, Pavel. What? Reload! Oh, fuck. 8 minutter er gået. Nå jo, den slutter med 10 på 10. Så jeg tror, den bliver sidst. Det er helt sikkert også, der vinder. Yes. Hvis de kan vinde sådan en hack, siger det bare. Ikke skyd efter mig. Den er med der. Nå, okay, ja. Skyd efter dem. Derinde. Hvis den skyder, så ved du, hvor de er henne, William. Der er en... Fucking payback, motherfucker. Ja, ikke vel. Ikke godt, ja. Nå, ja, totalt. Ej, fiber. Creeper. Creeper. That creepy creeper. Keeper. Keeper. Go keep. Jeg nakkede ham med, så skyder for dig. Fuck, jeg kunne ikke se, hvor han var. Var han der? Nå, Han sad lidt stod dernede. Vi vinder. Jeg er helt begyndt at være skill. Ser med dit læskød. Mega sejt. Ja! Nice. Og så kommer der lige ind, så plukker han lige. Ja, det er fordi, jeg tror, jeg fik læskød. Det gjorde du også. Ja!
knife. Det er på mig. Lige med i halsen. Nå, tak fordi I gad at se med. Det var 10 minutter og lang tid. Vi ses hele lortet og banduljen. Farvel.